et eller andet sted, vi vil ønske, at det var noget overnaturligt, fordi vi kan rigtig godt lide noget, der er sådan lidt out there. Men det er det kedelige ved det, desværre. Det er noget, der er helt normalt. Når vi sidder og læser i en bog, og tiden flyver afsted, så er det også en eller anden form for trance-tilstand. Og Evelyn er NLP-master, så hun ved udmærket godt, hvad jeg laver. Så hvis du bare kigger på pendulet en gang, bare for at demonstrere det. Ja, og igen, det kunne være alt muligt, men det her er pendulet, jeg bruger til at få personen til at kigge på det. Så mens du nu kigger på pendulet, kan du begynde at slappe af. Der er mange former for følelser og fornemmelser, der kan overraske. Og der er mange måder, vi kan anskue os selv på. Ja, der er mange skjulte talenter, der kan overraske dig. Og vi må passe på, hvordan vi ser os selv i dette lys. Jeg har bemærket, hvordan at dine øjne blinker, og du er velkommen til at lukke dem. Og mens du langsomt lukker øjnene, kan du gå ind i en dyb tilstand, hvor du føler dig tilpas. Der er mange tidspunkter i løbet af dagen, hvor det kan være behageligt at reflektere, men det er ikke så væsentligt. Det vigtigste er, at du føler dig fri til at handle efter dine indre billeder. Jeg kan kun være en guide, og det ved Evelyn, og derfor så var det også dejligt nemt at demonstrere her. Der skal bare være fokus, ja. Så måden at skabe dyb påvirkning på, som vi har snakket om andre gange, det er at få folk til at fokusere på noget, eller afbryde folk i en daglig rutine. Det er blandt andet også derfor, hvorfor at eksempelvis Milton-håndtrykket er så kraftfuldt, fordi at i det personen tager, jeg kan prøve at vise det, altså i det personen tager hånden, så tror personen, at jeg giver personen et håndtryk, men det gør jeg ikke. Jeg tager hånden og afbryder den daglige rutine og får personen til at kigge på hånden, imens jeg, som jeg viste før, bruger Milton-modellen, bruger hypnose og guider personen. Jeg har demonstreret det her på en video. Hvis du vil se, hvordan det rigtig foregår, så kan du se det.